Jeg hedder Maj-Britt Dolmeyer. Jeg er akupunktør og har arbejdet med alternativ behandling igennem 14 år. Jeg vil gerne fortælle om et produkt, jeg har udviklet, der kan hjælpe folk med at slippe sukkertrangen. Det hedder Maika Vital og sælges som et armbånd. Da jeg fik det på første gang, jeg var jo ret skeptisk, og det ved du også, vi snakkede om det. Jeg gad jo ikke rigtig have sådan et stykke plastik på hånden, og jeg tænkte, okay, der kan jo ikke ske noget ved at prøve det. Og det var så vanvittigt, fordi lige pludselig så havde vi sat kager op inde på buffeten og sådan ting, hvor man altid lige skulle have et lille stykke, eller en lille pittifure, eller jeg rørte slet ikke noget. Jeg tænkte, det behøver jeg da ikke. Og det var først sådan efter nogle dage, man tænkte, gud, jeg har altså ikke spist noget, nogle søde sager. Efter måske 1,5 døgns tid, så havde jeg opdaget, at jeg havde ikke spist søde ting. Og det undrede mig lidt, og jeg havde egentlig glemt, at jeg gik med armbåndet. Så tænkte jeg, det må være det der armbånd. Og så tog jeg det på igen, og siden der har jeg faktisk ikke haft lyst til sukker. Overhovedet. Det stoppede fuldstændig min sukkertrang. Jeg mærker ikke noget andet i de situationer, hvor man så normalt havde droppet som en eller anden. Så ligesom om man så skulle lige se sådan, og så ligesom om at så havde man ikke lyst alligevel. Så det var sådan ret mærkeligt fornemmelse. Jeg grovspiste ikke sådan med, altså du ved nok, som jeg nogle gange kunne få sådan en fuldstændig vild trang til slik. Den var forsvundet. Man tror på det, men alligevel ikke, hvad er det, der sker. Så jeg prøvede at tage det lidt af igen, og der kom også noget sukkertrang tilbage der, og så tog jeg det på igen, og så forsvinder sukkertrangen og lysten. Det er fantastisk. Altså Claus, det er Marianne igen. Nu får du lige en lydbesked fra mig. Men det er fordi, jeg er ude og køre bil, ikke? Jeg er simpelthen nødt til at fortælle dig. Jeg er lige gået forbi Sommerbird. Ved du, jeg havde ikke engang lyst. Og jeg hørte mig selv sige, Sommerbird. Og alligevel så siger han, nej. Og så var jeg inde og købe en kaffe latte. Og der blev jeg tilbudt et stykke chokolade til. Nej tak. Det her, det er altså, jeg synes fandme, det er vildt.